Jeg er guitarist og founder i Animalize bandet, det danske rockband. Vi spiller glammusik, og vi har eksisteret i omkring 2 år, med skyde på. Det var mig, der startede bandet sammen med Christian Clark, og mit statsnavn er Clay Ronson. Jeg spiller trommer i bandet, og jeg hedder Christian, men jeg spiller under artistnavnet Chris Clark. Jeg hedder Victor Frederiksen. Jeg er forsanger i Animalize. Mit stagenavn det er Vicky Mart. Mit navn det er Rasmus Meyer, og mit stagenavn det er Razzie Mayhem, og jeg er bassist i Animalize. Det startede med, at Christian og mig vi møder hinanden i 2017 på en højskole, og desværre så kunne jeg ikke finde andre end ham, så det var fucking nederen. Men jeg måtte ligesom nøjes med ham jo. Og vi klingede rigtig godt fra day one og fik at vide, eller vidste godt begge to, at vi skulle spille sammen for evigt. Og vi havde ligesom en vision omkring, at vi skulle lave et band, som der skulle være noget, som man ikke ser normalt, i hvert fald på den danske scene. Så det blev meget det her eksplosive glam rock, som vi blev forelsket i. Klaas og jeg, vi har altid, Klaas han fik hevet mig ind i hele det her, han har altid været vokset op med Kiss, og fik ligesom hevet mig ind i det her Kiss-show, fordi jeg har altid været meget musikorienteret, at du ved, det handler om musikken og spille godt sammen og teknisk dygtige musikere på scenen, og ikke rigtig taget højde for det her med, altså når du tager til en koncert, så er der jo meget mere end bare musikken, der er også hele showdelen, ikke? Hot But Dangerous handler om, at det her med mænds forhold til kvinder, og hvordan det kan være lidt svært en gang imellem. Fordi det her med, at man skal sige nej, man skal lære at sige nej, fordi ellers så kan det gå hen og blive farligt, fordi de ved godt, hvor at de har os henne. Så det handler om, at hun ser godt ud, men man skal også passe på, fordi hun udnytter det, og hun er farlig. Første gang vi skulle spille Hot But Dangerous live, vores nyeste single, vi lige har fået udgivet, det var i Rainbow Awards på Cirkusbygningen i København, til det helt store awardshow derinde, som jeg havde skaffet gennem nogle af mine kontakter i miljøet. Sindssygt at være optræde med Hot But Dangerous for første gang. Crowden var fuldstændig fantastisk. Det er det største spillested, vi nogensinde har spillet på, Cirkusbygningen. Og altså bare arbejde med professionelle crew, det gør også bare nemmere for os at spille. Men at komme op på den scene og performe på den måde, ud til publikum, stå i vildt tøj for første gang og rigtig præsentere, hvad Animalize står for, altså det var en oplevelse fuldstændig. Det har hidtil været vores bedste show, vi nogensinde har spillet det i aften. Til Rainbow Awards modtog folk Hot But Dangerous lidt blandede følelser. Jeg tror, at familien var rigtig glade, fordi de havde ikke hørt denne her version før. Alle andre havde jo aldrig nogensinde hørt noget Animalize før, så de var jo generelt bare chokeret over, at der var et glam rock band til et LGBT awards show. For det har de aldrig nogensinde haft før, så det var lidt at komme ind og sparke røv. Ja, især værterne, de var fuldstændig begejstrede for det. Det synes jeg var meget fedt. Vi har lige i kalenderen fået i Rets spillehus på Bornholm, og vi lige fået gig ind til maj. Ellers så skal vi spille Nordic Noise i, hvad hedder den? Kometen i Hvidovre. Jeg håber da at prøve at planlægge en tur her til sommeren og sensommeren. Ja.